Alle lærere underviser helt sikkert i noget med holocaust og folkedrab. Men der kan godt være, at der er behov for, at man også inddrager noget nyt, den nyeste viden omkring, hvordan skal man undervise i den nyeste viden også om holocaust og folkedrab som sådan. Der kommer en tilføjelse til kanonpunktet, kanonlisten i historie, som kommer til at omfatte holocaust. Og som kurset her så er med til at understøtte, hvordan man kan gribe an. På den måde så imødekommer kurset og den måde, det er bygget op på, de oplæg og workshops, der er med, til at du får nogle konkrete idéer til, hvordan du kan gå hjem og arbejde med det i din undervisning. Lidt specielt til det her kursus, så er der udviklet 4 konkrete undervisningsforløb, som er inspirerende og nytænkende, ikke? Som lever op til, hvad der står i faghæftet. Fælles mål, at eleverne skal arbejde undersøgende og med kilder, ikke? Og arbejde mere. Jeg er nysgerrig at være problemorienteret. På den måde synes vi, at de her 4 forløb også kan bidrage til at få et nyt blik på, hvordan man underviser i holocaust og andre folkedrab. Det er jo interessant at arbejde med de gratis gaver, man får, som er de her historiske scenariespil, hvor man netop arbejder med at prøve at forstå, hvor kompleksiteten i at handle og gøre noget i forhold til holocaust efter krystalnatten, eller i forhold til at forstå, at og spotte os et kommende eller et potentielt folkedrab, og hvad man kan gøre i forhold til det, og hvilke aktører, der egentlig spiller en rolle, og hvordan eleverne måske kan få en fornemmelse af, at vi alle sammen kan handle, man kunne have handlet på en anden måde, men at det ikke er en simpel beslutning at træffe. En af de ting, lærerne vil tage med hjem, det er en viden om eller en forståelse af, at holocaust ikke bare skyldtes, at Hitler ikke kunne lide jøder, men at det var en proces, der ligger en historik bag, at det var jøderne, der blev udset som dem, som man gerne vil af med. Noget andet det er, at som er måske meget vigtigt, også fremadrettet for eleverne, at de forstår, at i bestemte eller dårlige situationer, kan man sige, kan de fleste af os måske ende med at blive blot tilskuer eller i værste fald gerningsmand i det her. På kurserne får man også mulighed for at være med i nogle workshops, hvor man sådan kommer helt tæt på sin egen undervisning, hvor man har et fokus på det lokale område. Hvordan kan man i lokalområdet inddrage forskellige kulturinstitutioner og lokale steder, som kan understøtte den her undervisning i holocaust og andre folkedrab? Eller få større indblik i de utrolig mange læremidler, der findes. Hvordan kan vi rigtig didaktisere dem og bruge dem i forhold til de her nye områder, som Jens Aage har fortalt om?